I en moderne gennembrud kan man tale om to måder at udtrykke sig gennem kunsten på. På den ene side har vi impressionismen, og den anden side har vi naturalismen. Jeg skal lige fortælle lidt mere om f.eks. impressionisme i malerier. Impressionisme betyder udtryk, og det er faktisk meget præcist, hvad impressionisme er. Impressionisme er et øjebliksbillede. Det er noget, som maleren ser. Det er noget, som maleren ser, og bagefter bare maler med det samme. Vi har set et billede som for eksempel det med Boulevarden, hvor det hele det er bare hverdag, og det er bare noget maleren ser. Det er ikke noget, der er stillet op. Det er ikke noget, der præcis står her, og den her den står præcis her, og folk er blevet sminket. Det er bare et øjebliksbillede. Det er bare det, maleren ser og maler. Og for det meste er det helt normale hverdagsting, der bliver malet. Det er det måske en vej, eller en park, eller et eller andet. I naturalismen, der taler man om, at mennesket skal være så tæt på naturen, og så nedskrabet som muligt, at man taler om noget, der hedder det nøgne menneske. Der, hvor alt andet er skåret fra, og det er kun naturlige, man snakker om. I impressionisme kan man også tale om impressionisme i litteraturen. Og her kan man altså tale, og med litteratur mener jeg selvfølgelig tekster og bøger og sådan noget. Her taler man om nogle forfattere, som f.eks. J.P. Jacobsen og Herman Bang. Og i stedet for at forklare og fortolke teksten, handling, så prøvede man at lade livet selv at fortælle historien. Og den, der skulle læse det, var tvunget til selv at tolke på teksten utrolig meget. Og det er noget, der kendetegner impressionisme i litteraturen.